super klar, mit rein die Linie, springen! Det er alt for lang tid om det, venner. Thank you.
Så med øjnene, kære ven. Højre, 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 højre
samme! Kom ned! Kom nu op, Bysret! Kom nu op, vil du råbe! Det er træst. Vi er nødt til at holde ind i teknisk område. Nej, du gør ej. Og det er femte gang. Jeg gider ikke sige det her. Så lad være. Thank you.
Off.